Nu vil jeg gå rundt og spørge alle folk i det her hus, om de hellere vil spise noget grillkrydderi end at smadre et skab. Det var meget nærgående spørgsmål. Lige præcis. Hej. Vil du hellere spise noget grillkrydderi end at smadre et skab? Ja, altså, det vil jeg da godt, altså. Okay. Grillkrydderi. Hvad er grillkrydderi? Det finder du ud af. Det er noget, der smager godt. Det er sådan noget, det er krydderi, det smager godt. Hvad for et tager du? Jeg tager grillkrydderi, så. Tænk dig nok, det er godt. Meget godt. Nu ved vi, så svarer min morfar. Spørg mig. Nej, vi spørger Magnus. Og i hvert fald til de begynder i skole. Det tager vi som. Fordi der er masser. Tænk dig nok. Begynder i første klasse eller sådan noget. Han tog skabet. Okay. Og hvad med dig? Der er der hele tiden. Jeg tror også, jeg tager skabet. Men der går God lige idé. nogle år, ikke? 2 skab, 1 grillkrydderi. Vil du helst spise noget grillkrydderi eller smadre et Går I skab? nu og optager os? Grillkrydderi eller hvad? Grillkrydderi eller smadre et skab, hvad vil du helst? Jeg tager lidt grillkrydderi, tror jeg. Okay, 2 på hver. Kødlig. Okay, nu svarer vi. Vil du helst spise noget grillkrydderi eller smadre et skab? Hvad er det for noget grillkrydderi? Er det stærkt? Det er det der, som du putter på din grillmad. Hvad for skab drejer det så om? Det. Flæskab? Du har lige købt et skab fra et loppemarked. Så tager jeg lidt stærkt krydderi. Okay. Jeg tror, spørger vi min fætter. Alice, vil du hellere spise noget grillkrydderi end at smadre et skab? Ja, det vil jeg. Det var ikke godt. Der er flertal i det her grillkrydderi. Ja, det skal jeg have sen på. Så spørger jeg dig, hvad vil du gøre? Smadre skabet. Okay. Hvad med dig? Det vil vi vente om. Hvad vil du? Det er sgu svært. Nå. Jeg tror også, jeg har taget det med skabet. Ja, Selvom jeg har en svaghed for grillkrydderi. Ja, det smager også godt. Og tak for i dag.